Okay, hvis du fik at vide, at det var sidste skoledag, hvad vil du så gøre? Hvad jeg vil gøre? Jeg tror jeg vil op på lærerværelset og spise min frokost, små ned til Kent og stjæle noget råkost. Priserne dernede, de er alt for høje, og maden, den er pisse svær at fordøje. Jeg ville have den klasse, jeg elsker ved min side. Køre ned mod Rema og ikke tage noget for givet. Jeg vil sige farvel til lærer og pedeller, række hånden frem og sige højlydt farveler. Kig på min karakter og sige, hey, det er godt nok. Sæt sig tilbage, bøgerne ned og benene op. Jeg vil ikke give en fuck, hvad jeg skulle studere. Bare smile og nyde, at det skulle jeg ikke mere. Jeg ville samle mine venner og spille bordfodbold. Og i futsal, der har vi skolens vinderhold. Så vil jeg have min 5 minutters pause tilbage igen. Og så er det lige meget, og vi får -3, min ven. Jeg vil parkere bilen lige, hvor det passer mig. Og kom for sent, jo, det flasker sig. Og jeg ville sige, at nu var vi færdige. Jeg vil bare smile og åbne en værdig. Jeg vil stjæle nogle hoveder op fra biblioteket. Einstein, Homer med på diskoteket. Jeg vil sige til Henrik og Ulla, at vi savner dem. Og spørge om vi snart skulle ud på tur igen. Fortæl de andre klasser, at jeg tror på. Det var bedre, det var VUC de gik på. Jeg vil vaske en flaske, har nok dask, for vi har drukket klubber under i vores klasse. Og skolen vil gå ned i niveau, når vi stopper vores skolestil. Kører væk i en basbil, slutter året, ikke mere NFG. 3 gode år, vi ses, det er 100p. En dag tilbage, lev mens du gør det, elsk mens du tør det. En dag tilbage, lev mens du gør det, elsk mens du tør det. En dag tilbage, lev mens du gør det, elsk mens du tør det. En dag tilbage, lev mens du gør det, elsk mens du tør det. En dag tilbage.